sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der sidder jeg i min seng, og det er min sidste feriedag. Jeg skal egentlig bare gøre mig klar, fordi at jeg skal lige mødes med nogle venner. Sådan, jeg tror, vi tager på café. Så jeg skal lige gøre mig klar. Og så tænkte jeg, at det var en oplagt mulighed for ligesom lige at få filmet en Get Ready With Me. Fordi at det er lige blevet 2018. Det er den 2. januar i dag. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal begynde. Jeg er sygt forkølet, og det har jeg bare været i 100 år nu, og det, jeg ved det ikke, det er bare noget, jeg er om vinteren, og sådan, det bliver sådan noget, jeg bare er vant til at være, okay. Okay, det første, jeg lige så på, det er den her, og den er bare sygt god, det er sådan en primer. Nå, okay, jeg tænker, at jeg gerne vil snakke lidt om år 2017, fordi at, jeg synes, det har været et sådan lorteår, men jeg synes egentlig bare, at jeg skal prøve at fokusere på det positivt, der er sket i 2017, fordi at det skal man jo også huske på, fordi jo, der er sket nogle vildt fede ting i 2017. Jeg kan huske sådan der, da jeg startede året ud, altså for et år siden. Der er det første, jeg sådan husker, der var sådan mega fedt, det var, at jeg havde sådan fået en kæreste, eller sådan, jeg tror, vi var sådan bedste venner kærester-agtigt. Og det var vildt hyggeligt, og det var vi egentlig bare sådan, hvad var vi, sådan 4 måneder eller sådan noget, tror jeg. Og så faded det lidt ud. Det var i hvert fald virkelig fede 4 måneder. Og ja, I will never forget that boy. Ej, han var meget sød, og vi hyggede. Og vi havde det bare så grineren sammen, kan jeg huske. Altså, vi var virkelig bare... Ja, gider jeg ikke engang komme ind på. Så lige noget den her på, som er sådan meget mørk i det. Men det er fordi, at jeg har fået en spraytan, og der bliver ens ansigt altid hurtigt hvid i forhold til ens krop. Så det er det, jeg kan huske. Så kan jeg huske, at jeg var praktikant på DR sådan i februar eller sådan noget. Og det var fedt. Sidste dag var noget, hvor de lavede X-Factor. Det var ved semifinalen eller et eller andet. Så det var vildt grineren at være der. Og hvad fanden skete der ellers lige? Jo, jeg havde fødselsdag i marts. Den 5. marts, der fyldte jeg 15 år. Og det var sgu, det var ret fedt. Undtagen at det var sådan rigtig gråt vejr og sådan regn. Og det var en søndag, og jeg faldt bare i søvn mega hurtigt. Og jeg fik ikke særlig meget ud af dagen og sådan noget. Og det vil jeg bare 100% lave om, når jeg fylder 16 her til marts. Som jeg glæder mig helt vildt utrolig meget til. Fordi jeg synes altid, der har været noget ved 16, jeg ved det ikke. Altså jeg synes, at det lyder meget federe at være 16 end at være 15, tror jeg altid, man tænker, når man fylder noget nyt. I april, det ved jeg ikke. Altså der kan jeg bare huske, at jeg var rigtig meget sammen med mine venner. Jeg fik sådan en masse venner, som der på Østerbro, som jeg hang rigtig meget sammen med, festede ret meget med. Og der blev det heldigvis jo bedre at være. Så det var også dejligt at være noget mere ude og sådan noget. Det er det, jeg glæder mig til, at man ligesom kan være noget mere ude. Det er virkelig, det bliver så lækkert. Fordi nu er det jo bare iskoldt. Januar. Jeg hader januar og februar. Det er bare sådan nogle måneder, der skal overstås. Altså der sådan, i december, så er der sådan 2 store ting at glæde sig til. Det er jul. Altså juleaften og nytårsaften. Jo, det var det, det hedder. Men sådan i januar og december, der sker der bare ikke en skid. Jo, Angel holder faktisk sin 16 års her i december. Nej, januar. Som jeg ved, hun glæder sig helt sindssygt meget til. Og det gør jeg selvfølgelig også. Det bliver fedt. Lige nu, der vil jeg gerne prøve min Bare Minerals. Og den snakkede om i min julegavehaul, og der er faktisk rigtig, rigtig mange, der har spurgt, hvor man sådan kan købe den og alt det her. Og man kan købe dem, altså, da jeg købte min allerførste gang, der købte jeg den inde i Magasin. Og sådan, man kan få dem sådan lidt forskellige steder, men Magasin, der har de sådan, du ved, sådan stand Bare Minerals. Men den kan virkelig, virkelig anbefales, fordi at den er bare, den er god mod huden. Det er også, jeg tror, det er den, der har gjort, at jeg har sådan pænere hud nu, fordi at jeg i de der 2 måneder kun brugt den, og jeg har ikke brugt noget foundation eller noget. Men man skal være sådan, man skal stadigvæk være sådan lidt varsom med den, fordi at det er sådan noget, altså helt løs puder, ikke? Så plejer jeg egentlig bare at tage noget ned i låget her, og så tager jeg min stipple brush, hvis jeg skal lige finde, jeg har lige taget alle mine børster op. Og så er det egentlig bare sådan rundt i ansigtet. Og altså, den dækker rigtig godt, den ligger rigtig flot. Okay, jeg er overhovedet ikke beauty ekspert, men det er bare ud fra mine egne erfaringer. Så først så gør jeg det med den her store stipple brush, bare lige sådan i hele ansigtet. Og så bagefter, der tager jeg min lille stipple brush, og gør sådan der lige lidt ekstra her, hvor jeg sådan har render, men også hvor jeg sådan har urenheder eller akne. Og der er rigtig mange, der siger, at de kan se, at min hud er blevet bedre, og det er den også. Og jeg skal nok snart lave en video omkring min isotretinoin og sådan noget, fordi at lige nu er jeg faktisk af dem, fordi jeg var så dum at drikke alkohol, imens jeg var på dem. Men det skal jeg nok komme meget mere ind på i videoen, jeg laver. Så kan I ligesom lige høre hele historien. Nå, så har jeg lagt den. Den ligger bare syg. Ej, jeg har ikke glemt, hvordan den bare sådan
helt vildt lækker. Så nu ligger jeg... Ej, det er faktisk ikke noget plejer. Jeg fik faktisk en masse produkter af Fenty. Det der, som Rihanna har lanceret. Lad os snakke videre om 2017. I maj, der bliver jeg konfirmeret! Det var sygt fedt. Og jeg tænker også sådan omkring konfirmationstid igen. Så laver jeg sådan en der alt om min konfirmation til dem, der skal konfirmeres i år. Så de kan få noget inspiration eller et eller andet. Fordi jeg synes selv, det var ret genial. Så det var vildt fedt, kan jeg huske. Og det var bare vildt godt vejr. Og det var så dejligt den dag. Altså, men det skal jeg nok snakke om i en separat video, fordi... Jeg kunne snakke i evigheder om den dag. Og ja, hvad skete der så? Jo, så var det 1. juni, og det var Distortion. Det var første år, jeg var til Distortion, og til jer jyder, hvis I ikke ved, hvad Distortion er. Ej, undskyld. Men hvis der er nogen af jer, der ikke rigtig ved, hvad Distortion er, så er det sådan en gadefest i København, der er sådan... Vi var derinde 1. juni, så det var sådan første sommerdag, og det var vildt godt vejr, og jeg blev bare pisse stiv, og det var bare vildt. Ej, altså, det gjorde jeg så. Og det var bare vildt hyggeligt, og vi mødte bare alle mulige, og vi gik bare rundt i... Det var inde på Vesterbro, vi var der. Det var virkelig en dag, jeg ikke glemmer. Der skete røv meget, mand. Når jeg tænker tilbage, så tænker jeg bare... God dag. Så den 5. juni, kan jeg huske, der var vi til Justin Bieber-koncert, og jeg var der med Sille. Og det var så fedt, fordi vi stod bare lige foran ham. Det er sindssygt at tænke på, at han har været lige foran mig, fordi... Som I nok kan regne ud, så er jeg virkelig stor fan af Justin. Det var mere en gang, jeg var sådan fan. Nu er jeg mere bare sådan, jeg elsker hans musik. Altså, nogle gange sidder jeg bare, altså, jeg har hørt Purpose-albumet sådan sygt mange gange. Sådan, altså, jeg kan bare alle sange ud og ind. Altså, også bare hans gamle sange og sådan noget. Jeg synes bare, han er så talentfuld, og jeg har sådan altid fulgt med i hans liv, hvis man kan sige det sådan. Selvom jeg ikke er den der har totalt mange plakater og sådan noget af ham hængende, så... holder jeg stadig sygt meget af ham og sådan der, hans musik og sådan noget. Okay, jeg tager lige highlighter på, og jeg har ramt bunden. Yeah! Jeg bliver altid så stolt, når jeg rammer bunden, fordi så tænker jeg sådan, at mine penge har været worth. Jeg synes, det er vildt flot med highlighter her på næsen og sådan der, lige her ved amorbuen. Så ja, det var vildt fedt, men hold kæft, det var godt nok hårdt at være i den der kø. For det første, når man er sådan nogle der steder, så findes der syge i hovedet fangirls. Og det mener jeg. Der var bare nogen, det var som om de skulle til at dø, eller sådan noget. Jeg tænkte bare, slap dog af, mand. Altså, der var nogen, der sådan hoppede over hegnet, og de kunne sådan, de kunne, altså, de kan godt blive, de kunne blive taget, og så kunne de få klippet deres armbånd over og sådan noget. Jeg turde sgu ikke. Altså, jeg holdt mig bare efter reglerne og sad. Men det endte også med, at vi havde en god plads, og dem, der prøvede at snyde, de stod bag os. Og det er fordi, jeg er sådan en, der tror ret meget på karma. Hvis nu man prøver at snyde sig ind til en god plads og sådan noget, så får man ikke en god plads. Jeg tror, at hvis man bare sådan der stiller roligt og god mod andre og alt sådan noget der, så skal man nok få en god plads. Nå, jeg vil lige lægge den her, som hedder Gold Deposit, og det er sådan en her, hvad hedder det? Mineralized Skin Finish. Jeg tror, det er meningen, at det er en highlighter til folk, der sådan er mørke i huden. Men... jeg bruger den som sådan en mellemting af en bronzer og en highlighter. Så imellem min highlighter og imellem min bronzer, der ligger jeg sådan i midten. Fordi det ser bare sygt godt ud. Og så bruger jeg den også sådan lidt som blush. Så jeg mener, hvis I ikke har den her, så virkelig anskaff jer den. Fordi at den er, altså jeg elsker den. Den ser så flot ud, når man tager den på. Men der skete også alle mulige fucked up ting i 2017. Men det får I at vide på et tidspunkt. Ja, igen, så snakker jeg lidt hemmeligt. Det var sgu heller ikke et særligt godt år på nogle punkter. Jeg savner år 2016. Men så håber jeg bare, at 2018 bliver en ny udgave af 2016. Jeg ved ikke, om jeg har det på samme måde. Men sådan der, alle jeg har spurgt, ikke? De er bare sådan der, september 2016. Det er sådan en magisk måned, og det er rigtigt nok, synes jeg. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvad I lavede i september 2016. Men sådan der, ret mange af mine venner og sådan, de havde bare en sådan virkelig sindssygt september måned der. Okay, jeg laver lige min bryn, og det var vildt fedt, fordi jeg var faktisk så benefit, de inviterede mig sådan der ind på deres kontor. Og så fik jeg bare hele deres brow collection, og det gjorde mig vildt glad, så nu bruger jeg bare alle de her produkter 24/7, for de er seriøst gode til at lave dem. Se, og jeg lavede næsten ikke noget, og det ligner allerede sådan perfekt bryn. Ej, jeg skal lige have min telefon til oplade. Ups. Så skete der det i sommerferien. Lige da vi havde fået sommerferie, så rejste vi til USA, og det var min gave fra min far af. Og det var så også min lillebrors gave, så min lillebror kom også med. Ej, og ja, det tror jeg lige, at vi sådan snakker om, fordi der er sygt mange, der er totalt confused med alle de her brødre, jeg har, og min far og min mor, og de er skilt, og blablabla, og hvor jeg bor, og blablabla. Så jeg tænker, at jeg sådan lige vil lave sådan overordnet, hvad sker der-agtigt. Se, i realiteten, så er jeg ene barn. Min fod, den sover lige meget, hvad jeg gør. I realiteten, der er jeg ene barn. Så jeg har en mor, og jeg har en far, og de lavede mig, og det var det eneste barn, de lavede. Så da jeg var 6 år,
Altså, jeg kan huske, at jeg var lige startet i 0. klasse. Der blev min mor og far skilt. Så fik min far en kæreste, og hun havde allerede en søn. Og det er så min ene bror, og han er 13. Og så min far og hendes kæreste fik 2 børn, og det er mine 2 lillebrødre, hvis I har set dem. Og de er 5 og 3 år. Så min mor, hun fik så også en kæreste, som også har en søn på min alder, der er 15. Og det er nok ham, I kender, som er sådan skuespiller og sådan noget. Og jeg bor hos min mor kun. Jeg bor primært hos min mor, altså sådan her. Nå jo, så var jeg i USA, og de steder, jeg sådan var, eller hvad man siger, det var New York. Og jeg savner den by af pokkers til, eller hvad man siger. Jeg elskede den by, og jeg ville bare ikke væk fra den. Det var virkelig bare sådan, hold kæft, altså, I miss New York. Nå, men så tog vi videre til Ohio, hvor at vi var i sådan en rollercoaster by. Sådan en ø. Lige ved siden af Canada, som hed Cedar Point, og det er bare sådan, den er sygt populær. Altså sådan, jeg tror, den er sådan verdenskendt-agtig. Og det fedeste var, at, okay, hvis nogen af jer har fulgt med i det der Jake Paul og Alyssa Violet og Teen Ten og Cloud Gang og alt det der. De var jo meget inde i sommerferien, kan jeg huske, der var bare sygt meget drama der. Og så var vi i Cedar Point. Gæt hvem vi ser. Vi ser fandme Tessa Brooks og Chance. De var kærester der, tror jeg. Kærester, I don't know. Det var sgu ret vildt, men der kendte jeg dem faktisk ikke særlig godt. Det var først, da vi kom hjem, at min bror han ligesom lige viste mig alt det der, og så var jeg sådan, what the fuck? Okay, hvis mit kamera lige står lidt anderledes, så er det fordi, at jeg skulle lige slette nogle ting på mit kort. hvor kom vi fra? Nå jo, så var vi der i Ohio, og så tog vi videre til Michigan, hvor vi boede hos nogen, som min far han kendte, fordi at han har været udvekslingsstudent der i 80'erne. Og så boede han hos dem, eller han boede ikke hos dem, han havde en kæreste hos dem, som nu desværre er handicappet. Nå, men så boede vi hos dem, og det var bare sygt lang tid siden, jeg havde set dem. Sidst jeg så dem, det var da jeg gik i første klasse, hvor vi også var derhenne. Jeg ærger mig virkelig meget over, at jeg kun vloggede i New York, for det kunne være vildt fedt at lave sådan daily vlogs dernede fra, for det var virkelig bare sådan, I ved, det er USA, der sker bare alt. Jeg vil lige prøve den her nye mascara, som jeg fik af et PR-bureau, som hedder Løven Copenhagen. Det ser ret nice ud, faktisk. Jeg ved ikke, hvordan den er. Den ser sådan her ud. Nu er bare meget god. Så tog vi til, hvad fanden den hedder, Pittsburgh. Så tog vi så til staten Pennsylvania, hvor at vi var i Pittsburgh en dag. Og bagefter der tog vi, jeg husker, men vi tog i hvert fald af i Washington D.C., hvor vi så det hvide hus og alt det der. Vildt fed, altså en sygt nice road trip. Altså, der var nogle dage, hvor vi bare skulle køre i 8 timer, og det var bare sådan, fuck, altså, det er virkelig stort land. Så næste gang, jeg kommer til USA, vil jeg sygt gerne til den der sådan, du ved sådan, hvad hedder det? East Side? Nej, West Side, Los Angeles og de der. Og så, da vi kom hjem, så gik det ikke så lang tid, og så rejste jeg faktisk til Grækenland, hvor vi var på en ø, der hedder Naxos, som vi faktisk også var i år 2013. Så vi havde ikke været der i 4 år, og det var vildt sjovt at være der igen, for jeg kunne godt huske det. Og vi fik sådan alle mulige danske venner dernede og sådan noget, men vi var desværre i en periode, vi var i sådan slutsommerferien, så der var alle danskerne ligesom taget hjem. Men i år, der skal vi faktisk derned igen, præcis samme sted også. Jeg tror, det bliver sådan en årlig tradition med, at vi tager derned. Og ja, så tror jeg, vi rammer den der periode, hvor der er danskere på hotellet, fordi det var sygt nice. Og så, ja, så startede jeg egentlig bare i 9. klasse, og så, jo, der var selvfølgelig guldtuben, som bare var, undskyld, jeg siger det, det var så nederen i år, synes jeg. Altså sådan, hold kæft, det er også der igen, jeg samler bare guldtuben 2016, det var virkelig, virkelig, virkelig fedt. Men ja, i år, der var det bare så kaos, altså, jeg burde have gået rundt med et GoPro og vist det, fordi det var bare sådan, man blev hønset rundt, jeg måtte ikke komme ind på den røde løber, jeg var endda nomineret i sådan der 2 kategorier, og jeg måtte ikke engang komme ind på den røde løber, det var fucked up, og sådan der alle stod råbte mit navn, og sådan, jeg må bare ikke komme ind, så det var så nederen. Så kom jeg egentlig bare i, ja, så 9. klasse. Ja, det er sgu ret chill, egentlig. Men jeg har faktisk en dansk analyse for til i morgen. Ej, jeg siger bare, at jeg ikke kan fremlægge. Så ja, det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I har haft et godt år 2017. Og jeg glæder mig bare til at komme ind i 2018. Det er bare, selvom det bare er en dag fra 2017, så føler jeg stadig noget. Ej. Jeg håber bare, at det her år bliver mega fedt. Jeg glæder mig til, at vi får nogle lidt varmere måneder. Så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!